Hallo uh. yeah. sammen og velkommen tilbage til en ny episode inden for min singleplayer. Og inden vi lige kan starte i dag, vil jeg gerne sige tak for alle de gode spørgsmål, der var i sidste episode. Hvis du slet ikke ved det, så laver jeg en Ask Me i næste episode, og jeg bad folk om at stille spørgsmål i sidste episode, og der var rigtig mange gode spørgsmål, og jeg glæder mig super meget til at besvare dem. I den her episode kan du også godt stille spørgsmål. Så hvis du ikke fik gjort det sidste gang, kan du også godt lige have chancen, hvis du har no fundet på nogle nye spørgsmål, eller hvad ved jeg, kan du godt stille dem nedenunder. Så samler jeg lige en liste af spørgsmål fra den episode, og lige tager, tager, nogle ekstra med hen i den anden liste, jeg har. Ja, så jeg glæder mig super meget til næste episode. Men inden da har vi jo lige en episode, vi skal have klaret. Og inden vi kan gå i gang med den, har vi lige et lille spørgsmål i dagens episode. For jeg kunne godt tænke mig at vide, om folk stadig spiller Pokémon. Spiller Pokémon Go, altså og det kan jo godt være, at du aldrig har spillet Pokémon, så laver vi også det som en mulighed, at jeg har aldrig nogensinde spillet Pokémon Go. Men hvis der er, du stadig spiller det, så, så gå op og tryk ja. Hvis du ikke spiller det mere, så gå op og tryk nej. Hvis du, vi ja, er, der er fem muligheder, så jeg kan måske også lave en, der hedder Simi, eller en gang imellem, eller sådan et eller andet. Fordi, jeg ja, ved jeg ikke, jeg kunne bare godt tænke mig at vide det. Det virker stadig som om, der er en kæmpe stor efterspørgsel på det her på YouTube i hvert øh, Men jeg har lidt sådan selv, jeg synes selv det er sådan et, øh... det ved jeg ved ikke, det mangler et eller andet spillet. Der er ikke rigtig kommet noget nyt. Det er stadig det der med at gå rundt og samme Pokémon, hvilket var jeg synes, det var rigtig spændende til at starte med, men så nu er det også blevet koldt, og så man skal stadig gå rundt udenfor, og man kan ikke mere end det. det ved jeg ikke. Jeg føler lidt, at jeg kommer til at lade spørgsmålet lidt for meget der. Men godt være stemt, det er det, jeg ikke gør, og ikke det, jeg lige har ja, prøvet at sige. Det er værd med at stemme som mig. Det er forfærdeligt. Nå, vi skal i gang med den episode, og i dag er jo dagen, hvor vi skal gennemføre denne skattejagt her. Så jeg har skattekortet. Nu smider vi lige over den over en anden hånd, så vi lige kan se det lidt større. Og på det her skattekort er der et rødt kryds. Åh, oh, jeg kan ikke være super overrasket over, hvad jeg finder ved den her skattejagt. For det er jo det er mig, der har lavet den. Så, så jeg ved godt, hvad man finder. Men hvis da I har downloadet verden, og det var der faktisk også en del af jeg, der gjorde. Jamen, så er I kommet herhen til det røde kryds. Og så lige under det røde kryds. Kan vi se. Whoopsie, kan man grave sig ned? Der er en kiste. Der er endnu en bog. Jeg har været ret dårlig til det, at man afgiver. Jeg vidste ikke, at jeg skulle afgive Så han afgiver den bare den der smiley. Det synes jeg, det var det bedste. Så, Vejledning til at finde den hemmelige bygning. Første punkt, drag til netter. Andet punkt, tag den røde vej til os dropper maps. Og tredje punkt, følg sporet af kage. Så det er simpelthen, har jeg skulle gøre det, jeg lige skulle, ja, jeg skulle faktisk vide, hvor min netoportal er. Men jeg går ud fra, at det ikke har jeg ikke vist den før. Jeg tror, jeg har vist den et par gange. Det er i hvert fald herinde ved mit kisterum. Det er det nemmeste sted at finde netoportalen. Så der er en vej derhen. Hvis der man ikke kan finde rundt ind på min verden, så har vi også fået lavet et kort over sådan forskellige ting øh, inde på hjemmesiden. Så det kan jeg også lige lægge et link til nede i beskrivelsen. Det er sådan et overview kort, hvor der man kan se, øh, man kan se sådan hele mappet. Både i... Øh, øh, jeg hader de nye netter, det så høj. Både i øh, oververden og i netter. Og ind i end, så kan man klikke sig rundt, og man kan se k systemer og sådan noget. Det er faktisk det er meget fancy, og det kan jeg alt muligt mærkeligt. Så det er, det kan I jo eventuelt prøve at klikke ind på, hvis der er der et eller andet, I gerne vil finde i min verden, eller noget lignende. I bare gerne vil se, hvordan det ser ud oppefra. Jamen, så kan I gå derned og klikke. Nå, men man går simpelthen ned ad den røde gang her, ind i det her dropper map område, og så følger man sporet af kage. Og når vi sover lige inden, fordi jeg har lidt på fornemmelsen af, at jeg kan lyse godt nok op herude. Så der er sikkert en masse mobs, der gerne vil smadre mig. Jeg har ikke rigtig fået lavet super meget ud ved det her dropper map område, men jeg har lavet en lille smule. Og det er faktisk ikke, det ikke et nyt dropper map, jeg har bygget. Nu er der nok et par stykker af der i bygningen. Men det vi leder efter her, det er jo en hemmelig bygning. Og den hemmelige bygning, den er simpelthen lige ved enden af sporet. Ja, det er det et kagespor her? Men det jeg har lavet, det er, jeg har lavet sådan en lille gang her. Det er også noget nyt faktisk. Det er bare for, at jeg ligesom kunne få det til at se sådan nogenlunde naturligt ud. Og så herovre på den anden side, der skal være et nyt dropper Så der er en bro over her. Ligesom der er broer derovre, og der er, det kan I så ikke se herfra, men der er en bro derover. Kan lige se dernede, er der en bro. Og sådan noget. Så kommer der til at være et dropper med her, så her kommer der også til at være et hus. Og her kommer der så til at være et dropper med på et eller andet tidspunkt. Men det er heller ikke det, som er den nye bygning, fordi kagesbordet fortsætter jo selvfølgelig. Og det fortsætter hernede. Og nu skal jeg til at kigge lidt ned i jorden, fordi nu tror jeg snart man kan begynde at se det. Så nu, øh, nu går vi med et lidt ægthed kamera her og kigger efter kager. Så ej, der er mange kager. Og her er der ikke rigtig blevet særlig godt op. Øh, nu skal vi kigge ned i jorden. Vi skal kigge meget ned i jorden. Man kan se, vi begynder lige så langsomt at gå ind i ørkenen nu. Uh, nu bliver det spændende. Ui, øh, der jeg troede, I lige fik lov til at se noget. Øh, jeg er dårlig til at kigge ned i jorden. <laughs> Men efter, at man så går på den her sti her. Og der kunne jeg godt tænke mig at øh, tilføje nogle kaktus eller sådan et eller andet ved siden. Og måske, jeg overvejede lidt, at man skulle lave sådan en lille figur af svingsten. Den der katteagtige kat væsen der fra Ægypten. Uden næse. Det overvejede jeg lidt at lave. Men jeg har ikke rigtig lige fået bygget det nu. Oj, der fik jeg lige set noget af det igen. Okay, skal vi, skal vi øh, afsløre det? Til dem, der ikke har set, hvilken bygning det her er, så er det... <laughs> det der er simpelthen bygningen. Som jeg, øh, hvis det var, I ikke så sidste episode, så var det en bygning, jeg fandt bygget på Reddit. Så det er faktisk ikke rigtig mig, der har bygget den. Eller, det er det jo så. Men det er ikke rigtig mig, der har designet den jeg har dog kun fuldt seks forskellige screenshots, og jeg skal nok poste dem ned i beskrivelsen også, så I kan se, hvad det er for nogle screenshots, jeg har bygget den efter. Og jeg har sikkert lavet en masse fejl i forhold til en rigtig bygning, fordi jeg har ikke rigtig haft et world download, hvor jeg kan sidde og bygge det en til en. Så jeg har lidt taget den på kefylen, og sådan bygget lidt af, hvad jeg synes, og hvordan jeg synes, det skulle se ud, og sat nogle sætter, så det selvfølgelig står for, for Sagi og sådan noget. Og ja, det er en gigantisk bygning. Jeg kan lige prøve at se her min statistics. Jeg kan næsten lige se. Jeg tror, jeg postede også et screenshot på Twitter det her. Men prøv at se, hvor mange blocks jeg har, jeg har brugt af dem her. skal se, det er, ja, det er placeret det her. 141.000 stykker sandstone. 40.000 stykker prismarine. Det er ret meget. Nu er jeg alt sammen nok ikke for det her byggeri, for jeg har bygget lidt med både sandstone og prismarine før, men der er virkelig gået meget ind i det her byggeri her. Og det er faktisk ikke helt færdigt, fordi heroppe ved bygningen, der kan man gå indenfor og lige tage et kig. Nu skal vi se, at kagesbordet ender her. Så der, er ja, der fandt man den. Og så kan man så hygge sig med noget TNT. Det tænker jeg, det kunne være meget sjovt. Og jeg er faktisk, det er faktisk lidt, jeg skal til at fikse min witch farm. Fordi prøv se, jeg har ikke engang fyldt det ud med hele stak TNT. Jeg har snydt og kun placeret det med halve stak TNT, fordi jeg ikke havde nok TNT i min verden. Det var lidt pinligt. Og jeg springer ikke det her i luften, fordi nej, jeg har brugt mange timer på det. Men det kan jo være, at der er nogle af jer, der har downloadet mappet og synes, det var sjovt at gøre. Men her indvendigt, der er ikke rigtig blevet designet sådan super meget. Det, der lidt er lidt af planen med det her, det er, at det her, det er øh, selvfølgelig koblet sammen med mit dropperområde. Og det er så herinde, hvor jeg også gerne vil have nogle dropper. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg kan nok placere fire dropper herinde. Det tror jeg ikke, jeg vil gøre. Jeg tror bare, jeg vil placere to. Så en over den her side, og en over den her side. Og så lave... Øh, jeg overvejede måske lidt, om det skulle være sådan en lidt øh, utraditionel et utraditionelt drop om det skulle være med, med Lytran, så man ligesom skulle flyve rundt imellem sådan nogle ringe, eller om det bare skulle være det helt normale drop Jeg er ikke helt sikker. Så det er også være, at vi kun laver et stort, og så det bare bliver sådan et lytræ Ikke helt sikker. Nå, det må vi lige finde ud af. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise den her bygning lidt nærmere, for der er faktisk øh, lige øh, lidt mere at se bitten. Så vi kan lige tage en lille flyvetur her. kan se, det er blevet en lille smule bedre til, for det er jeg skulle bruge ret meget, mens jeg har bygget det her. Så er det en ret smart måde at komme rundt på, det at flyve her. Øh, men sådan her ser så ud fra siden af, der er sådan der er nogle af de her fakkel ting ting. Og så ude i hver side, der er, okay, det, er det er små svært grund at gå rundt kigge hjem. så er der sådan nogle øh, støttestolper her. Og oven på dem er der faktisk også et lille mønster. kan se her med et sæt. Super lækkert. Og siderne ser identisk ud med sådan fronten. Det er sådan en bygning, der, der er ret meget repetition i den. Ret meget af det sådan er, er bygget på samme måde. Så sådan er ud tårnene er der faktisk heller ikke noget i bagsiden Ligner meget fronten Det eneste forskel, det eneste store forskel der er Det er at facaden heromme Som så ikke er facaden fordi det er bagved Men den er, den er fladere så den går ikke lige så langt ud Og der er ikke den her trappe og sådan noget hernede Den øh, stopper bare og så designet her er faktisk også en lille smule anderledes øhm, over på den anden side Ligner det bare 100% Det de gjorde på, på den anden anden side <laughs> Ej hvor dårligt at forklare det her men der sender sig også bare sådan her ud. Og så her på taget, der er... Øh, se, herovre. Der er en blanding mellem det her prismarine, og så er der noget glas, så der kommer lys ned igennem så der ikke er helt mørkt indenfor. Det synes jeg så lidt pænere ud. Og der er også noget lys herude i siderne. Jeg kan se, der er et hul ned der, og det sørger for, at der ikke er hjernedødt, øh, hvad hedder det, mørkt herinde, og bliver sådan nogle sorte kanter og sådan noget. Det ser ikke så pænt ud. Og ellers, så kan den ikke så rigtig så meget, den her bygning. <laughs> det var egentlig bare noget, jeg havde lyst til at bygge. Bare for at bygge, og ikke rigtig som sådan noget, der... Den, kan ikke rigtig noget. Den, den, ja, desværre. Der er ikke sådan noget sejt, noget den kan. Den kan bare stå der og se pæn ud. Og så kan vi forhåbentlig putte nogle dropper maps indvendigt, så den rent faktisk kommer til at kunne noget. Og så vi kan gå hen og besøge den og sådan noget, så vi har en grund til det. Lige pt, der er masse, masse beacons over det hele, og det er der for, der er speed. Fordi det er, som sagt, det er en ret stor bygning, så det tager ret lang tid at løbe, bare fra den ene side til den anden. Men øh, med de her speedbeacons, der går der sådan lige en lille smule hurtigere. Øh, de skal måske placeres lidt nogle andre steder, fordi de ser ikke super pæne ud. Jeg ved ikke jeg har ikke lige fået inkorporeret med designet endnu. Men man kan måske få dem til at gå op igennem stolperne, eller sådan noget af den stil. Jeg ved det ikke Det kan jeg altid fikse på et tidspunkt. Øh, jeg tror dog, nogenlunde, det er det. Det er, ja. det er bygningen, det er det, jeg har brugt den sidste måneds tid på. Jeg tænker lidt, at vi kan lave sådan en, en lille ting. Nu, jeg snakkede lidt om min anden kanal her sidst, hvor det er sådan en kanal, hvor jeg flyver rundt og laver sådan nogle små cinematics. Og jeg tænkte også, det kunne være meget sjovt at lave det af denne her. Så jeg tager lige en backup af min verden, og så kan jeg... Ja, det bliver, det bliver nok bare sådan en lille bitte smagsprøve. Men så kan I lige få nogle lidt bedre billeder, end da det var, jeg fløj rundt her og viste den. Og så bagefter kan vi tage ud til forfarmen og lave et par små forbedringer derude. altså gået hen og blevet rigtig glad for at lave de her små cinematics. Jeg synes, det er virkelig, virkelig hyggeligt. Det er sådan en dejlig lille afveksling i forhold til det, jeg plejer at lave normalt. Og det er meget fedt der med at sidde og finde på vinkler og finde musik og sådan noget. Det er super spændende. Hvis I stadig ikke har set min anden kanal, så synes jeg, I skal gå og gøre det. Nu plukker jeg den lige igen. <laughs> Fordi hvis der er nogen, der ikke har hørt om det, så har jeg en lille anden kanal, hvor jeg laver sådan nogle små cinematics. Det der er da det, I lige har set. Bare med, med alt muligt andet. Og så jeg har stadig ved at eksperimentere om, altså hvad det er, jeg skal filme, og hvilken musik, hvad for noget musik, jeg skal bruge, og hvornår der jeg skal klippe og sådan noget. Men ja, jeg lærer det lige så langsomt. Og hvis I vil være med på den lille rejse, så må jeg skal og kigge Nå, vi skal jo bygge videre på den her forfar, og der er jeg taget ud. For den er faktisk mere eller mindre færdig. Men der er lige nogle små detaljer, jeg godt kunne tænke mig at lave. Jeg fik en idé, eller jeg fik en idé tilsendt øh, med de her tuber, hvordan jeg kunne forbedre dem muligvis. Så det kan vi lige kigge på. Men inden da, så skal vi, lige, øh, skal vi lige ud ved den her dør her. For den byggede jeg jo sidste episode. Og nu sover vi lige inden der, jeg bliver bombarderet med creeper herude på den her parkeringsplads. For jeg byggede den her dør. Den dør der. I sidste episode. Og der var et par forslag til hvordan jeg kunne... Eller ikke i sidste episode, men for et par episode siden. Og der var et forslag... Mange forslag. Jeg kan ikke snakke i dag. Der var mange forslag til hvordan jeg kunne forbedre den her dør. Det ene forslag var at jeg kunne farve den her beacon heroppe i en anden farve. Sådan så den ligesom passede lidt mere ind til skyen. Så det vil jeg prøve på her. Ej, jeg har slet ikke taget nok glas med. Jeg tænkte bare, at jeg skal skulle have et stykke glas med. Øh, det skal jeg jo ikke. Jeg skal bruge fire stykker, så jeg skal bruge otte. Det er lidt uheldigt. Okay, men vi prøver at gøre sådan her. Bliver den så stadig lyseblå? Se, det, kan, også være, at den bliver for lyseblå på et tidspunkt. Lad os lige prøve at blande noget hvid ind i den igen. Nej, det er for meget hvid. Mm, det kan være, at vi kan blande hvid i hernede. Så, ellers er den der god. Og den er for mørk. Den der. For lys. Den der. Ej, den er, den er nærmest perfekt. Den er den ikke det. Så der ser, at I foreslår, at det lyseblå vil være bedre. Øh, det er ikke dumt. Den er stadig lidt mørkere. Det er også fordi, jeg kan skyer på. Jeg kan normalt ikke lige at spille med skyer. Jeg tror, hvis man har skyer på, så ser man det måske ikke lige så meget. Vi prøver lige at gøre den en lyser. Og så nu. Ej, nu mistede jeg min stykke glas. Nej, det gør jeg ikke. Ja, jeg skal er det bedre? Nej, så går jeg bedre lige blå. Vi vil også bare prøve at fyre masser af blå på. Så vi gør sådan der over den ene side, og sådan der. Så ser vi lige, hvert fald, der er pænest. Uh, det er... Det er faktisk den meget blå, der er pænest, er den ikke? Er den ikke bedre end den der? Det synes jeg. Jeg synes, den er pænere. Så tre stykker blå. Skal vi lige prøve med fire? Nu har jeg ikke fire stykker med, så det kan ikke det kan jeg ikke gøre i begge sider. Uh, er der nogen forskel? Der er en lille forskel. Jeg bliver nødt til at prøve nu jo, fordi jeg lige har prøvet at se forskellen. Okay, så fire i træk. Sådan der. Hvordan ser det ud? Det ser jeg. Sådan ud. Nej, jeg kan bedre lige det med tre. Og det har intet at gøre med, at jeg kun har nok til tre, og jeg skal gå tilbage, og det magter jeg ikke. Så, så vi laver det med tre. Så vi gør sådan der. Det er den optimale farve. Så tusind tak for den, det lille forslag. Et andet forslag lød på, at jeg skulle døren hernede Når den var lukket, så skulle det være rød, som den er lige nu Når den er åben, i stedet for at laseren forsvinder, som den gør Så skulle laseren blive grøn Og det kan jeg godt lide i det forslag, fordi det, så er det sådan ligesom øh, Nu kan du gå ind, og så når den bliver rød igen, bum, så er der lukket Så det synes jeg var meget spændende Jeg ved ikke at lige, hvor meget jeg kan ændre, eller skal ændre hernede For da jeg kan fikse det til grøn Ja, okay, jeg skal skubbe rundt på en lille smule Jeg skal nok... Ja, jeg skal nok have lavet sådan en en lille swap så jeg kan få <laughs> for, for de her røde blokke i stedet for at de er herop. Så skal jeg have dem til at være hernede, og så skal jeg have dem til at bytte rundt på grøn og rød i stedet for bare at skubbe dem her ind foran. Så jeg skal lige lave en lille smule redstone hernede, og jeg har intet på mig lige nu, så jeg skal lige tilbage og hente noget mere redstone. Det bør ikke være super svært at lave, så det kan jeg lige hurtigt fikse, og så kan vi lige se på slutresultatet om et sekund. Okay, så jeg har fået bygget denne dør nu her. Og den ligner meget det, det gjorde før. Men når man så går hen og åbner den, så i stedet for at den forsvinder, boop, så bliver den grøn, og man kan være ind over. Og når der er den, så skal til at blive rød igen. Lige sådan et lille flup flup, og så bliver den rød. Så det er, det er ret smart, synes jeg. Herinde har jeg dog også lavet en lille anden ting. For jeg nævnte, at der var en, der havde kommet med et forslag. Og det forslag har jeg simpelthen valgt at implementere. Der var en, der sendte mig et link til en video fra en fyr, der hedder Grian, som er. Han laver sådan en masse små nips ting i Minecraft. Der er også nogle store billeder og sådan noget. Det er ja, alt muligt mærkeligt. <laughs> sådan noget. Jeg sad og tegnede sted. Så han er, han er egentlig meget hyggelig fyr. Han lavede sådan en, øh, nogle forslag til nogle designs, man kunne lave med sådan nogle tuber her. Og der var et af forslagene, sådan et lille kontrolbord her, og det synes jeg faktisk er meget fedt ud. Han havde godt nok en tube, der var sådan lidt større, så der havde han sådan lidt flere detaljer på. Der havde han, han havde sådan en panel, der var lidt tykkere her Og så var der nogle, øh, nogle levers på og nogle torches og sådan noget Men det bliver bare ikke så pænt, synes jeg, jeg synes det her, den her ser pænere ud, end den der gør Det bliver sådan for bløkky Så jeg har bare gjort det sådan her Så nu er der det her kontrolbord, der er en lille keyboard Hvor man kan gå ind og trykke bip og bip bip På den Og så kan man, ja man kan ikke rigtig gøre noget med forret Men det er bare sådan en lille detalje Som ser meget pænt ud, jeg synes egentlig det var Det var en lille sjov spøjs ting Så jeg har gjort på alle de forskellige her det kan godt være, at jeg bør sætte nogle knapper på, eller sætte noget... ...vegetstående til at sætte repeaters, eller et eller andet andet, der sætter sådan endnu mere sådan pip og bak, pip og bak dit ud. Jeg ved det ikke helt. Måden man laver den på, er bare en uh, armor stand, og så er der en chainmail her ovenpå. Og så smider man bare en blok lige ned i hovedet på den. Så man gør... Jeg ved faktisk ikke, hvor Man gør sådan her, bum, sætter en blok ovenover, tyrer den ned, og så har man så det her lille bitte keyboard. Man kan også godt skubbe dem ind fra siden af, men den her armor stand bliver også skubbet. Så jeg skubbede den første ind fra siden af, og så endte det med, at den, den stod næsten sådan helt inden ved den anden blok. Det er så ikke pænt ud. Så jeg, man skal gøre det op hvis der man gør det, synes jeg. Nå, men nu tror jeg også, det har jeg sagt det mange gange, men jeg tror endelig, at det her projekt er småfærdigt. Måske er der et par detaljer mere, vi godt kan placere rundt omkring, og måske især udenfor. Der kunne godt være nogle flere biler, eller der kunne være. Jeg overvejer stadig at lave sådan en uh, sådan en form for billetsystem eller sådan noget herude. Så lave sådan en eller anden bum inden foran, og lave en eller anden lille billetluge, eller sådan en kontrol ting, så den sørger for, at der ikke kommer nogen ind på, på pladsen, som ikke bør være derinde. Og så lave en eller anden vej herude, og så lige link det sammen med, med den farm og det, vi har herom på den anden side. Der har jeg jo stadig mit lille, mit lille jydehus, som man vil. <laughs> en lille stor farm lille stor farm, lige præcis. En lille farm her, og en traktor, der heller ikke rigtig super meget herinde. Men det ser også meget pænt ud. Nå. Nu tror jeg også, at det er, øh, det er på tide at vi tager ind til Fiktiv Monumentet. Jeg tror, jeg har gået og lavet en, et, et, par små ting her. Jeg har også lavet nogle andre ting, som jeg bare har lavet sådan off-cam. Øh, bare små ændringer på min verden. Ikke rigtig noget sådan super. Øh, men den her episode gik også mest af ud på bare for at det projekt. Og så få bygget det videre herover. Og så glæder jeg mig lidt til næste episode, hvor vi skal lave Los Me. Men inden vi når dertil, så skal vi jo lige få færdiggjort den her. Så lad os smule ind til Victor Monumentet, få placeret tre items, og få lavet en lille outro. Okay, så jeg er hen ved Victor Monumentet, og inden vi lige går ned og placerer de tre items, så vil jeg gerne lige pointere igen, at hele det her Desert Build, som jeg viste til at starte med, er oprindeligt designet af denne flinke fyr, vi har lige her. Bunny, så er det understreget. Den flinke fyr har vi nu lavet en lille community boo til. Så vi også får givet ham noget credit Ikke at jeg regner med ham han ser Ikke at jeg regner med han ser det For han er nok højst sandsynligt dansker Men øh, ja nu ved han i hvert fald At jeg har givet ham et lille shoutout -out. Det var bare det ved det u foran Det er fordi han er for reddit dag, Så det er sådan en user ting Jeg ved ikke Hvis han har andre bygninger Så kan vi gå ind og kigge på dem Nå Vi skal placere tre items Og det er Det er mørkeblå stykke uld Det er det cyanfarvede uld Og det er det lyseblå stykke uld Meget blåt er det i dag Det vi ligger og ruder med Det er lyseblå. Der. Whoopty, det er en mørkeblå Øh, det der ikke er ikke en det er i hvert fald altså. Haps Og den mørkeblå er Ja, der. nu hedder jeg bare blå <laughs> Jeg er dejligt kreativ med Med de navne her Nå, jamen så kommer vi også tre items tættere på Og forklarede vores øh, lille udfordring her Det er en udfordring, jeg har sat til mig selv Gulvet har jeg stadig ikke lige fået lavet jeg, jeg, jeg synes var ikke engang, det, er ser heller ikke særlig sådan super pænt ud det her Så jeg har ikke rigtig har lyst til at lave det, fordi Altså, det er ikke det pænere end det her, men det er jo ikke, det er ikke meget pænere. Jeg, ikke, jeg går stadig og venter på, at jeg får en anden kæmpe stor åbenbaring til noget, der ligger et guld på et tidspunkt. Eller ja, jeg tilføjer en ny blok, så bare sådan en fin, fin guldblok Og ikke den her past ting, fordi den er sådan... Ja, den er også kedelig. Nå. Tak fordi I sad så med på den her video. Jeg håber, I kan lide den. Kunne lide den. Jeg håber, I kan lide den. Jeg håber både, I kan og kunne lide den. Ja. Hvis du har nogle spørgsmål, du gerne kunne tænke dig at stille mig, så må jeg skrive det ned i kommentarerne, og så tager jeg dem måske med i min arsby næste gang. Der er rigtig mange spørgsmål, og der var virkelig mange kommentarer på sidste episode, så jeg har grov sorteret i spørgsmålene. Jeg har rigtig mange sådan halvseriøse spørgsmål nu, <laughs> eller sådan mange spørgsmål, der handler om, om mit liv og det, jeg snakkede om i sidste episode. Så hvis der du har nogle sådan helt random jokeragtige spørgsmål, så må du også gerne stille dem, bare sådan så jeg kan kan blive lidt om på det, så det ikke bliver næste episode bare bliver en lang psykolog team, men også bliver lidt underholdende at sidde og følge med på. Ja. Du må være hvert gerne give den her video like, hvis du godt kunne lide. Og så håber jeg, at du får en fantastisk god dag. Kan du have det rigtig godt indtil næste gang? Bye bye.